Hej og velkommen til den her video. I dag der vil jeg lægge makeup, eller eksperimentere med min makeup, mens jeg laver en storytime. Yes, fordi jeg kom faktisk lige i tanke om en storytime, faktisk fra, hvad var det? Det må være 2 år siden. Nej. Det var to år siden, tror jeg. Ja, det må have været i 2023, guys. Okay? 2023. Det er så lang tid siden, guys. Nå, i 2023, den her storytime har jeg hørt fra. Hvis det er, at I har hoppet med på min gamle kanal, eller har fulgt på min gamle kanal. Men, det har I måske ikke. Og så er den her storytime måske spændende. Jeg ved det ikke. Jeg synes måske, den er lidt spændende. Men nu tænkte jeg bare, at jeg ville filme den. Ja. Fordi jeg synes bare, det kunne være lidt sjovt at filme. Sådan en storytime, fordi det har jeg ikke prøvet at lægge op endnu. Så spørgsmålet er, om det kunne være noget, I også synes, der var spændende. Så skal det jo være noget, der lægges mere op af. Så det er jo noget, I skal også lidt være med til ligesom at bedømme. Så synes I, det har det noget været sjovt at se, I skal give lige videoen en like, så kan jeg se det. Og ja. Og ellers så skriv en kommentar, hvis jeg slår det på. Det kan godt være, at jeg gør det. Så skriv en kommentar med, I gerne vil se mere af det. Og så ser jeg, om jeg kan finde flere storytimes. Som sagt, så det er altså ikke sikkert, at jeg kan finde flere storytimes, men jeg kan prøve og se, om jeg kan finde flere. Men igen, det kan aldrig nogensinde være sikkert, fordi jeg ved ikke, hvor mange jeg har. Den her, det var bare en, der har ramt mig. Så ja. Ja. Okay, så det startede egentlig for 2 år siden. Det er 2 år siden. 2,5 faktisk. Hvor er det slemt. Okay, så det startede i maj måned. Nej, det har... Undskyld. Jeg har lige flækket en negl i dag. Sikkert pænt ondt. Det starter faktisk måske i august. Ja, i august tror jeg, det starter. Omkring den 23... omkring den 23 måske. Jeg er ikke helt sikker. Men det er faktisk næsten 2. Det er faktisk lige blevet 2 år siden, tror jeg. Det må det i hvert fald have været. Hvor det er mig og Chanel. Hende har jeg ikke set her på kanalen, men hvis jeg har fulgt med på min gamle kanal, så ved I, hvem det er. Det handler nemlig om mig og hende. Begge to faktisk, fordi hun er også en del af det her. Så det ender faktisk med, at mig og Chanel, vi går på klub. Vi starter på klub, og ja. Ja. Okay, jeg tror, jeg bare kan komme. Vi starter så på klub, og vi skal have en kanin, for det kan man på vores klub. Ja. Så vi starter, vi skal have en kanin dernede. Fordi dem elsker vi jo. Vi ville super gerne have, og det var det, vi ligesom havde glædet os til, alle de her ting. Alt er jo godt lige indtil... alt er faktisk godt. Indtil... Vi har faktisk fået kaninen samme dag. Vi har faktisk fået kaninen samme dag. Vores kanin hed Popsi. Det kan jeg sådan sikkert fortælle. Men vores kanin hed simpelthen Popsi. Der har været meget med den kanin. Først så troede han skulle blive til en pige. Det gjorde han så ikke. Han var så en dreng. Ja, de havde ikke set det. Så det blev meget mig og Chanel, fordi vi havde jo sådan, nu skal vi have unger, og vi vil så gerne have unger, og sådan, alle de der ting, fordi man kan også få unger ned på vores klub, og sådan, så kan vi få kaninunger, og sådan, alle de her ting, og det kunne vi så ikke, så vi blev begge så meget ked af det, men det er egentlig det, storytime skal handle om. Storytime skal nemlig handle om, at vi får den her kanin. Vi er virkelig glade for det, og vi har lige kommet hjem på vores egen klub, for den er over fra vores anden afdeling af vores klub af. Så ja, vi har lige fået den hjem på vores klub, og vi var jo så glade, og vi var jo altså ubeskriveligt, guys. Det var den bedste følelse, vi var her sammen med ham. Han var alt for overstimuleret, det behøver vi ikke snakke om, men vi var så glade for ham. Indtil hende, der så har haft moren, som hed, hvad hed hun? Guys. Til hun hed, jeg ved faktisk ikke, hvad hun hed.
hun hed hun Sky, eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Det hvis der er nogen, der kan huske det. Af mine venner eller andet, så må de også lige komme ind i billedet her, fordi det kan jeg ikke lige huske. Ja, det kan jeg ikke lige huske, faktisk. Så ja. Det kan jeg ikke lige huske. Jeg kan ikke lige helt huske, om hun. Det er egentlig også lige meget. Snakker jeg ikke om pænt, der ser ud lige nu. Ja, men ja, alt er jo egentlig godt. Og vi sidder jo med vores kaniner og sådan noget til, at ejeren, altså morens ejer, Popsys mors ejer, kommer hen og siger sådan til os, eller til de voksne hen ved klubben, at hun havde fortrudt. Hun ville egentlig gerne have penge for dem. Hun ville ikke have givet dem væk alligevel til os. Det var så både Popsy, min kanin, og en af mine veninders kanin, som hed Moon, som hun gerne ville have tilbage, fordi hun, jeg ved det ikke, hun har ombestemt sig, så hun ville gerne have sine kaniner tilbage. Og jeg hørte det så, og jeg var den eneste, der hørte det af pigerne. Så jeg sådan går over til Chanel, som hun hedder, hende jeg havde den med, og siger til hende, de vil gerne have Popsy tilbage. Og vi var bare sådan, vi gik fuldkommen i panik, fordi vi troede jo, vi skulle til at aflevere vores kanin her. Vi tror, vi skal til at aflevere vores kanin, og vi bliver sådan, ej nej, det skal vi bare ikke nu. Vi har lige fået ham og alle de her ting, og vi er bare så glade, og så skal vi lige pludselig tage tilbage med ham. Det er jo det, vi tror og regner med. Så vi var jo, altså jeg kan ikke helt huske det, det var ret lang tid siden, men vi havde i hvert fald sådan en følelse af, oh shit, nu skal vi mindes men nu skal vi ligesom af med vores kanin, vi lige har fået. Vi har vitterligt haft ham i en halv time, tror jeg. Vi nåede vitterligt at komme hjem, og så være der en halv time, før hun ligesom kom over og var sådan, ej, jeg vil faktisk gerne have ham tilbage, hvor vi også bare var sådan, shit, vi vil gerne have ham, og sådan, heldigvis så sagde de voksne, altså, vi endte med at beholde ham, vi har ham ikke mere, men vi endte med at beholde ham, i hvert fald der endte vi med at beholde ham, så giver vi ham så, ja, nå, men heldigvis siger de voksne, at det kan hun ikke. Hun kan ikke give den, eller få den tilbage nu. Fordi nu er den ligesom blevet overgivet til os, og det er os, der ejer den. Og vi var jo sådan bange for, at vi sådan lige pludselig skulle af med vores helt nye kanin. Vi var så glade for, at vi var sammen med ham resten af dagen. Og vi var sammen med ham for da vi fik ham. Jeg kan ikke helt huske klokken, men til klokken 9 om aftenen. Altså det var helt sindssygt, og vi var så glade, og det var så spændende med ny kanin, og vores veninde havde jo også lige fået en, så vi var ligesom, og de brødre var lige guys. Og ja, de brødre, de kunne godt sammen, indtil de så ikke kunne mere. Men ja, og så blev vi kastreret og sådan noget, og de prøvede at blive kastreret, men det hjalp ikke. Så ja, det kan jeg også få storytime om, men at det var ligesom det drama, og heldigvis sagde klubben, som vi går på, at det kan hun altså ikke. Det her, det må hun ikke. Hun må ikke gå hen og tage den fra os. Så ja, det var vi jo så glade for, at vores klub gik hen og sagde, fordi vi var bange for at miste vores kanin. Vi var bare sådan, ej, det her, det skal bare ikke ske, og vi var så glade for ham. Og vi havde ikke engang været tilbage med ham i en halv time, før han kommer, og vi var bare sådan, ej, det er simpelthen løgn, og jeg var den eneste, der så hende, eller sådan, hvor jeg sådan, ej, prøv at se her-agtigt. Og de andre, altså sådan, de andre havde ikke rigtig set ejeren af, det havde de ligesom ikke set. De havde ikke set, det var kun mig, der havde set den store snak med den voksne dernede, jeg nævner ikke nogen navne. Og vi var bare sådan, vi var vitterligt rædselsslagne for, at vi skulle miste vores kanin der. Så sådan, vi var virkelig sådan, ej, det her det må bare ikke ske, det er det bare det sidste, der skal ske. Oh my god, og hvad videre, ikke også, guys? Men vi var jo heldigvis tæt på det, men vi mistede ham heldigvis ikke. Ja. Og vi har ham altså ikke længere på vores klub. Vi endte med at tage ham hjem sidste år. Der endte vi med at tage ham hjem. Altså med hjem til os. Og så lå vi ham være her hjemme hos mig. Og så
var det ligesom mig og sådan noget. Og jeg skulle de ting og sådan noget. Ja. Og vi var jo bare glade for, at vi beholdt ham. Og vi har så altså ikke længere, han kommer ud til nogle nye gode ejere. Så ja, mig og Chanel, vi endte med at tage ham med hjem. Og simpelthen sælge ham nogle måneder efter. Og senere hen har vi så også fundet ud af, at jeg har allergi over for kaniner. Desværre. Så jeg kan ikke have en kanin længere. Desværre. Jeg elsker virkelig kaniner, og de vil altid have virkelig. Altså, jeg har altid haft kaniner. Jeg tror, jeg har også haft kaniner efterfølgende efter Pupsy, fordi jeg havde nemlig 2 hos min mor. Jeg ved ikke, om jeg har set dem, men jeg havde dem også hos min mor. Og det var ligesom min sidste kaniner. Jeg tror, jeg alt endte med at have 7 kaniner. Altså ikke på samme tid, men i alt. Og så har min kaniner også fået unger. Men det kan vi sige, at jeg faktisk også har haft dem, men de blev så solgt, ikke? Men sådan, som har været mine egne, så har det ligesom været dem. Så ja, det er jo ligesom det, der ligesom er sket. Så det var altså den storytime, og nu er jeg altså også færdig med at lægge min make-up. Tror jeg. Skal vi se, hvordan den blev? Ja, okay. Det blev faktisk okay. Altså sådan, ikke lige den bedste, men jeg føler ikke, det er mig så meget med at komme med så meget make-up. Men this is the final look. Jeg kan også lige prøve at tage noget mascara på igen. Her, vi skal se det helt final look. Nej, men i hvert fald så er vi jo, ja, men han er kommet ud til et nyt godt sted, og vi er bare taknemmelige for, at hun ikke skulle, ja. Også at min venindes kanin heller ikke skulle tilbage, det var vi jo også, altså sådan, oh my god, men heldigvis ingen af vores kaniner tilbage, og vi beholdt dem, og nu er de begge to solgt, så ingen af os har dem længere. Men det var egentlig bare alt for den her storytime. Vi ses. Hej hej.